gang, det bliver luksus. Pigen her siger måske ikke os voksne så meget, men hun er en stjerne blandt tusindvis af børn. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi tale om trængen. Mød og hør om Naja senere i udsendelsen. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Ja, der har altid været barnestjerner. Børn, der blev kendte for at være med i film, optræde på tv eller ved at spille musik. Men i vores moderne verden kan man faktisk blive overordentligt kendt blot ved at filme sig selv. Det kender Naja Münster her altid. På ingen tid er hun blevet et af de allerhotteste såkaldte YouTube-navne. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Hun er kun 6 år. Vi kan lige gå ind og se Nayas mest populære video. Men allerede et kendt ansigt. Vi begynder bare. I hvert fald herinde. Mini! På YouTube. Jeg synes, at næste video skal handle om et eventyr. Naja Münster og hendes storebror Morten Münster er to af tidens måske hotteste danske internetfænomener. De kommer fra Vojens og laver små sjove film, som de lægger ud på nettet. Og folk er, mildt sagt, vilde med at klikke på dem. Jeg har lige nu 145.000, der følger mig på YouTube. Jeg har 100.000. Og hvor mange er så 100.000 følgere? Det er for eksempel mange flere end programmet X-Factor, som kun har omkring 35.000 følgere på YouTube, mens 68.000 følger popstjernen Christoffer. Naja Münster har kun haft sin egen YouTube-kanal siden december. I dag skal jeg snakke om min rokketand. Men hun er bestemt en, der bliver lagt mærke til. Jeg tror, hun er blevet populær, fordi at, det er nyt. Altså, hun er så ung. Jeg tror, den yngste YouTuber, vi har. Hun er lige blevet kåret til årets talent i Teenage Awards. Og i går tog hun og storebroren prisen for årets bedste YouTuber ved Zulu Awards. Og så skal der holdes takketale. Den kunne lyde tak til Morten, fordi han var så sød og gerne ville hjælpe mig. Og tak til alle jer, der stemte på mig, Morten. Deres mor er stolt af sine børns internetkarriere og er ikke så nervøs for, at de nu er kendte. Jeg læser jo mange af de kommentarer, der kommer på videoerne. Og der har virkelig næsten kun været positiv. Og så er der også penge i det. Jeg vil sige, der er nok til, at man... at jeg kan flytte hjemmefra. Og så længe det er sjovt, bliver de to søskende ved. Nej, du skal ikke spytte ind i linsen. En af de allermest sete videoer er en, hvor Naja Münster forklarer, hvad hun vil gøre, hvis hun kom ud på en øde ø. Den er set mere end 320.000 gange. Men der er altså stadigvæk en del flere, der ser traditionel tv lige nu.